alle sammen, og hjertelig velkommen til denne video. I dag har min storsøster med. Ja, og i dag skal vi så lægge make-up på mig. Ja, skal jeg starte med at have på? Det ved jeg ikke, om du starter med at have på. Ja. Vil du starte med læbestift? Ja. Og ikke om det. Jeg tager stolen. Okay, hvad hedder den der læbestift der? Det er bare en eller anden fucking billig læbestift med blomster. Det er dejligt. Ja. Det er fra Tyskland, der står læbestift bag på. Det gør den her. Hvor må du den her? Nej, hvad laver den? Ja, det er da lidt smukt. Ja. Du er fandme dårligt til at sidde og stemme på den store underlæb, du fik på i lungen. Ej, det er Jenna, mand. Yes, jeg har fået den læbestift på. Jeg lægger. Ja. Eller noget. Den smager ikke særlig. Jeg synes, du skal ikke spise det. Jeg synes, vi tager noget røgspil på. Fuck, jeg er god. Og vi foretrækker en af de blå her. Vi foretrækker den der. Ja. Eller hvad? Skal vi tage den der? Ja. Okay. Hvor skal man det på inden? Øjenlåg. Sluk øjenlåg. Lige så fedt. Okay. For lige kigge ind i kameraet. Du kører noget på en. Den er ikke meget farlig. Så er det en meget tand med. Ja, det er meget farligt. Fandme ikke nogen øjenlæber. Det er fandme sådan med skarpe. Fuck, du er smuk. Du blinker til pigerne. Ja, smukt. Så tager vi eyelineren. Og der er det bare vigtigt, du sidder. Undskyld. Okay. Sidder du stille eller strikker jeg med? Okay. Af for det. Må jeg? Jeg synes, vi giver dig en billede på. Så tager vi andet, ikke? Slap dog af. Au! Nej, du må ikke gøre noget. Du ved det. Au for satan. Stop lige. Nej, jeg er ikke færdig. Okay. Nej, stop. Mangler penge. Fuck, jeg er grim. Okay, vi skal lige have lagt nedenunder, så åbner ind og kigger op. Velkommen. Au for satan. Au! Gør det samme. Åbner ind og kigger op. Du ligner en jord. Den der over blev ikke pæn. Det var der skam. Og ja, det er bare sådan scandalized. Moonflag. Det her var skarpt. Så gør jeg, at du holder dine øjne sådan og kigger lige præcis. Ja, på den der ting der. Ikke noget med. Fuck, jeg bliver helt i øjnene. Nu skal jeg kigge på den ting der. Jeg skal lige bare helt jeg har sorte øjne. Prøv lige at kigge op. Når det er mørkt, så af for satan. Gør det fede hår, mand. Nej, jeg må ikke kunne køre det i øjenbrynene på dig. Nej, du Jo. Okay.
It's raining taco. Fuck, du er smuk. Yes. En kat. Vi kan se, godt at se en kat. Yes. Okay. Au! Fuck, du er sart, mand. Miau! Nej, vi skal lige vandet din næse. Miau! Miau! Fint, den lige nede på mig, så går jeg under, og jeg kan. Miau! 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 Nå, kan vi sige farvel? Yes. Tak fordi I gad at se med. Yes, husk at subscribe, like og gør alt det gode der. Og jeg har noget at sige mig. Ja, I skal gå ind og subscribe på min YouTube-kanal. Jeg hedder Michelle. Miss _Jelle. Ja. See ya, bitches.